han i luft på, så træm vi lige på det andet nu. Hvad er de pisse, ja? Kom afsted med det. Ind. Ja, ind til dårne. Kom. Vi var meget uenige. Ja, det kan også, ja. Det var en ny pære, Henning. Nej, var det en ny top? Er det ikke 60? Og der er 65. Er der det? Der er en ny top. Hold kæft, de skider. Ja, tak for det. Det var, ja.